Tak til dig, Søren, for at stille op her. Tak til dig, Jens, for at møde op, også selvom du synes, jeg har snydt dig eller ført dig. Det skulle ikke være mig, der skrev den bog, det er klart. Men der var ikke nogen, der gjorde det, og det var derfor, at jeg gjorde det. Jeg tænkte, det kan ikke passe. Det er for dårligt. Alle dem med større hoveder end mig og langt mere indsigt i det teologiske især, og dem, som har trådt deres barnesko i tideværv, eller måske har været med i DF, eller har på anden måde har fulgt Søren Kravs virke på en helt anden direkte måde, end jeg har, de burde jo have været der for længst. Og det var det vakuum, jeg forsøgte så godt ind at kunne at træde ind i. Det er også rigtigt, som du antyder, både du, Søren og Niels, at jeg har slingret en del, især hvad angår spørgsmål om kristendommen og dens forhold til den politiske frihed. Jeg har også slingret, jeg har været liberalist, jeg er mere konservativ i dag. Det er nu engang mit CV, og det kan jeg ikke løbe fra, men det var vakuumet. Det er ikke ingen rigtig lod til at ville gå ind i det felt, der hed Søren Krav og hans tid, der lukkede mig derind. Og når du nu spørger direkte, Niels, om der er et brud, eller der er brud, så tror jeg, man må sige ja. Jeg tror, det er rigtigt, som Søren sikkert vil sige, at hvis man kunne vække den gamle garde og bede dem om at udtale sig og forholde sig til verdens sande tilstand PT, så vil de formentlig være enige med meget af det, du har skrevet og gjort og siger den dag i dag. Men jeg synes, der er et stilskifte, og der er også et betoningsskifte, et skifte af betoning. Stilskiftet sker, som altså, allerede du træder ind på scenen, Søren Krarup, i starten af 60'erne som ung, ambitiøs, bravende, intelligent ung mand, og siger, at du efterlyser et tidværv, som er mere ekstrovert, som går ind i den løbende politiske, kulturelle debat, og som ikke gør en dyd ud af at have ret, uden at forsøge at få ret. Det er næsten ordene fra talerstolen i begyndelsen og midten af 60'erne, da du kommer ind i det tidværv, og jeg ville godt have haft en mikrofon, eller endnu bedre et filmkamera, til at optage reaktionen i salen dengang. Jeg vil tro, at det var en lille smule provokerende for den gamle garde, at der kom en ung følelse op og sagde, at de havde sovet lidt i timen, for det var jo egentlig det, du sagde. Du kastede dig i hvert fald ud i en anden og mere ekstrovert kulturkamp med dine bøger, med dit virke i avisspalterne, og senere også på tv. Det mener jeg er svært at se bort fra, der sker simpelthen et stilskifte af tidværv, går mere ind i den tid, end tidværv havde gjort tidligere. Og udvide kampzonen, det var ikke bare en teologisk, eksistentiel kampzone, det blev også en politisk, kulturel, måske endda mere ideologisk kampzone. Så sker der et andet skifte, Niels, mener jeg, i 90'erne, hvor du, og det er jo derfor, jeg åbner første kapitel sådan med, at du lader din kirketjener gå ud og hejse Dannebrog i 91, i forbindelse med påsken. At Dannebrog skal vejre for sen kirke, det havde den mig, det er jeg, så vidt jeg har forstået, ikke gjort hidtil. Dannebrog var ligesom en slags noget overflødigt i forhold til det pure evangelium. Det var noget eksternt. Det var ikke noget, man skulle flage eller skilte med. Det mente du nu, og det har du endda skrevet i tidværv, at du mente, at der var en pointe i at omfavne det nære, eller du mente i hvert fald ikke længere, at vanekristendom, som du tidligere havde været imod, var et onde som sådan. Man kunne godt hæfte kristendom og danskhed sammen. Og siden går det slag i slag, og det kan vi vende tilbage til. Men jeg mener, at det er et nyt skifte, en ny betoning i opfattelsen af, hvad der er væsentligt, og i den politiske virkelighed, det politiske sociale felt, du mere direkte går ind i. Det kan også godt være, at der er andre brud, men jeg mener i hvert fald ikke, at vi kan komme ud af de to brud. Og det kan vi måske diskutere senere. Mit første møde med Søren Krarup er sådan set en del af forklaringen til bogen også, fordi jeg kommer et andet sted fra. Jeg voksede op på Nordfyn hos en borgerlig familie, som jo var borgerlig i den forstand, at man nærmest var apolitisk. Og jeg husker mit første møde med,
med Søren Krarup meget tydeligt. Jeg var lige startet i gymnasiet, og så var der den her famøse debat på TV-avisens debatprogram mellem dig, Søren, og Tore Bach, som er en debat, som også er beskrevet indgående i bogen. Det var en fuldstændig øjenåbner, som det nok hedder i dag. Jeg kunne slet ikke forstå, hvad der foregik i det studie. Men jeg forstod så meget, at det var de gode mod de onde. Og jeg var ikke overbevist om, det havde været kvæg min opdragelse og kvæg min, hvad skal man sige, hele min omgangskreds selvforståelse, og jeg er sikker på, at jeg tilhørte de gode på en eller anden måde. Det måtte jeg jo gøre. Det ville jeg gerne. Hvem vil ikke det? Men min verden rykkede sig en lille smule i det øjeblik, da jeg så, at måske så holdt jeg med de onde. Måske var jeg på den forkerte side. Måske var de gode slet ikke så gode. Måske havde de onde, eller de sorte Søren, som det blev kaldt, en pointe af fænomenal betydning. Og det var, jamen jeg havde ikke ord for det, jeg kunne ikke beskrive det, jeg var en ung, uskyldig første gear, men jeg kunne fornemme dramaet i studiet, og nu hvor jeg har haft lejlighed til at gense debatten der, som strækker sig over, og korrigerer mig, hvis jeg tager fejl, husker forkert, men over 25 minutter, altså en slags debat, som jeg slet ikke har. 35 minutter. Den debat, man slet ikke har i dag, det kunne man ikke have i vores nye tv-virkelighed. Der har man ikke den slags format, hvilket jo egentlig er en skam, fordi der kommer enormt meget drama til udtryk i den her debat. Søren Krarup, du skriver en ny Danmarks historie. Jeg er selv historiker, jeg er ikke teolog, men sådan som jeg opfatter dig, så har dit ønske været at udfordre, som du også nævner i din åbning her, udfordre systemet, politikken og den herskende, dominerende Danmarks historie, som jeg jo selv er rundet af, og som rigtig mange herinde sikkert også er rundet af. Du begynder med 1847 med Kierkegaard, det er rigtigt. Du begynder også med 1848 med folkestyrets fødsel, som jo på alle måder er et positivt startskud for borgernes, og i den forstand er du vel borgerlig, borgernes almene frihed, nu kan de få medindflydelse på, ikke alle og ikke kvinder osv., men et første skridt i den retning, der hedder, at man skal som borger have indflydelse på de regenter, man er underlagt. Det er jo i grunden en meget positiv, demokratisk, ja, humant, våger næsten ikke at bruge det ord i den her sammenhæng, men et borgerligt udgangspunkt. Men du viser i bog efter bog, og det har også været, det har været en øjenåbner for mig at slå det efter, at demokratiet og folkestyret jo var svanger med demokratisme og hybris, altså en vis overtro på, at fællesskabet, eller flertallet snarere, har ret, og at flertallet kan indrette samfundet til alles bedste. Du dekonstruerer, du demonterer hele det, den der enorme selvtillid, som folkestyrets første mænd og demokratiets vanetilhængere, ideologiske tilhængere har i hele den vestlige verden. Og det var nyt for mig, at få ord på den der, det der hybris, som så ender med Nemesis i 1864 og katastrofen, der fulgte deraf. Du har 4 debatter, du træder ind i, og det er derfor, at jeg synes, at du er umulig at komme udenom. Du træder ind i de 4 store debatter i efterkrigstiden. Det er rigtigt, du starter med historiske blik. Men det, der gør dig helt aktuel i dag, det er, at du tager de 4 slagsmål. Det første, hvis vi starter bagfra, det er selvfølgelig kampen om indvandringen, hvor du er helt tydelig og nærmest er eneste mand ved siden af nogle få andre, og der er også nogle af dem til stede i salen i dag. Histrup var måske pioneren, så var du den intellektuelle i den forbindelse. Den næste debat, det er selvfølgelig, vi går stadigvæk baglæns, det er den debat, som Niels også nævnte, kampen om EF, eller EU, EF som det hed engang, hvor du jo i virkeligheden rettede skytset mod de borgerlige, det er helt rigtigt set, og ikke så meget mod venstrefløjen. Venstrefløjen, den tænkte del af venstrefløjen i hvert fald, var dengang en del af skepsisen og realismen, og der havde du allieret, som du ikke har længere. Før det var det selvfølgelig din demokratisme, kritik fra 68, som også varsler et opgør med det, vi i dag kalder velfærdsstaten, og det er nok det, som har fået andre her i salen, der ikke er teologer, i din retning, til at kigge i din retning, fordi du
meget tidligt og før, så mange andre, før Johannes Dick, som er blevet nævnt på det seneste også, Niels Gunther også nævner i sin bog, beskriver, hvordan velfærdsstaten udarter til sin egen modsætning og bliver terapeutisk, autoritær og undertrykkende, selvom den netop ikke vil være det. Før det, og det er der, du starter i dine tidlige bøger, som du overfor mig har kaldt ungdomsværker, men jeg synes stadig, de står meget, meget skarpt. Der tager du til ord i spørgsmål om, hvordan vi skal forstå det nationale. Det er nationen, der er dit startpunkt, og det er ikke så sært, da du vokser op i en periode, hvor den danske nation ikke findes. Og du går ind i en debat om, hvad der egentlig er lærende af verdenskrigen. Og det er nyt i dag, fordi vi har lært, at det, der førte til begge verdenskrig, det var nationalismer. Det var gale mænd i små gale stater, der i en uheldig kombinatorik fik startet den ene verdenskrig efter den anden. Det, du siger, så vidt jeg forstår dig, det er, at demokratiet starter med det nationale, og det var ikke nationalismerne eller de nationale tanker, der egentlig satte skub i verdenskrigen. Vel var der konflikter mellem forskellige lande, men det var de store megastater, det var de store monsterstater, som det tredje rige og Sovjetunionen og tidligere de store imperier, Østrig-Ungarn, Tyrkisk imperium, så videre, de fem imperier, der gik til grunde den første verdenskrig, det var dem, der var, kan man sige, skurken i skabelsen af det dæmoniske 20. århundrede. Også her er du original, og her kan du lære os noget i dag, som vi har glemt i skolerne, og som vi har glemt i gymnasierne, og som også på universiteterne. Så jeg synes, og nu bliver det næsten rørstrømsk, at vi har meget at takke dig for. Det blev sagt på tv i går aftes, at det blivende ved Søren Krarup, det er religionskritikeren Søren Krarup. Det var Hans Hauge, der sagde det i Deadline i går, og der var faktisk enighed om det der synspunkt om, at Søren Krarup havde været vanvittigt relevant, ikke bare på det, men på flere felter. Og det er, og det synes jeg også, mødet her i dag bevidner, måske et udtryk for, at tidsånden har forskubbet sig lidt. Den her bog havde ikke fået den modtagelse for bare 2 år siden, slet ikke for 10 år siden. Og jeg er lykkelig over, at det overhovedet kunne lade sig gøre. Jeg er stort tak skyldig for, at du stillede op til at komme rendende og plade dig med spørgsmål. Det er rigtigt, vi ikke er enige, men det havde også været kedeligt, hvis vi var. Jeg kommer et andet sted fra, men jeg har fået større og større respekt for forfatterskabet, og jeg mener, at dine bedste bøger, som også er de første, til og med det moderne sammenbrud, som udkom i 84, vil bestå som moderne klassikere for alle, der ikke interesserer sig for det 20. århundrede, måske også for det 21. Med de ord vil jeg bare sige tak for det flotte fremmøde. Håber, at der kommer lidt debat, for vi har i hvert fald god tid til det nu, tror jeg. Tak for opmærksomheden.